Argai. New York 2075. Mørkets dronning, en grusom heks, styrer fremtidsverdenen med sine tusind kunster. Ved at forhekse unge piger og berøve dem deres ungdom og skønhed for en evig liv. Hendes trolddom over Argais forlovede har gjort prinsen rasende. Et lynnedslag sender ham gennem tiden til New York næsten tusinde år senere. Prinsen søger tilflugt hos privatdetektiven Oscar Lightbulb, hans assistent Barnaby og deres sekretær Miss Moon. De lover at hjælpe ham. Prins Argaï, det er en højst usædvanlig historie. Ved hjælp af Huxleys tidsmaskine rejser de tilbage til middelalderen og finder profetiernes bog, som de scanner ind i deres computer. Hvert af bogens vers angiver en ingrediens, der skal bruges til en modgift for Angel og dermed bryde dronningens forbandelse. Mørkets dronning fornemmer faren. Ved hjælp af bogen følger hun vore helte og gør alt, hvad der står i hendes magt for at hindre dem i at fremstille modgiften. Efter talrige eventyr er vore venner nu i besiddelse af de første 7 ingredienser, der skal bruges i modgiften. De rejser til Skotland for at finde mistelten, druidernes hellige plante. Mørkets dronning er dog lige ved at få ramt på prins Argaï, som undslipper ved at springe ud fra brystværnet på Elginborgen. Reddet af druidernes mixtur vender vore venner tilbage til fremtiden. Kapitel 15. Lotus Blomsten. New York, år 2075. Med det 7. element i vores besiddelse, venner, er modgiften så godt som vores. Vi har den ikke endnu. Nej, jeg ved det. Men jeg vil gerne være optimistisk i dag. Hvad er seneste nyt, hva' Huxley? Alt er roligt efter ødelæggelse af dronningens flagskib. Det er så bare militsen ikke ved, hvad den skal gøre. En her uden en fører, ikke nogen her. Vi skal ikke beklage, at vi er heldige. Hvad er klokken? 3 om eftermiddagen. Det mente jeg nok. Solen burde ikke gå ned nu. Det er for tidligt. Kom og se. Hvad foregår der? Jeg synes, vi skal gå op på taget. Nu! Se deroppe på himlen. Det er mit overskæg. Nu begynder mareridtet igen. Dronningen er tilbage. Og du kaldte os heldige. Netop som vi troede, vi var stoppet af med hende. Og nu vil hun have hævn. Åh, nej. Hvad gør vi nu, chef? Tyder den næste profeti og rejser ud efter det 8. element. Så er vi tilbage, Gekko. Det er det flagske, der er enestående, deres majestæt. De tober troede, de kunne udslette mig. Jeg er mægtigere end nogensinde. Prinsen og hans venner fik nok et chok, da de så os igen. Du må afsted i en fart, Gekko. Argai og hans kompaner leder efter det 8. element. Deres vilje er min lov, deres majestæt. Hvor må de gemme sig? Vi tager alle sammen med denne gang. Hvad mener du med det? Jeg mener, at du tager med os, og det gør ingredienserne til modgiften også. Med andre ord, vi efterlader os intet her. Lige netop, Barnaby. Det nye flagskib bekymrer mig, og jeg vil tage alle forholdsregler. Oscar, du ved, hvad jeg håber, ja, at hvis der sker noget med vores tidsmaskine, vil vi aldrig kunne vende tilbage til nutiden igen. Ja, klart nok, men den risiko må vi løbe. Godt. Hvad siger det nye vers, så? Når solen går ned, bryd op, min ven, og rejs til, hvor den står op igen. Solen står op i øst, kære venner, i Asien. Lad os ikke spille mere tid. Vi regner resten af værtet ud undervejs. Barnaby, du har ansvaret for ingredienserne, og du, Miss Moon, for disken med profetierne. Den er her. Chefen er nok selv pilot i dag. Skynd jer nu. Lad os komme afsted. Der er ingen tid at spille. Er I alle sammen klar? Ja, vi er. Ja, herre. Helt sikker. Jeg håber, du har ret for din egen skyld. Hangzhou! Jamen, prosit, Oscar. Ja, jeg nøs ikke, Miss Moon. Hangzhou, det er navnet på den by, vi er i. Se, der står det samme på alle rigssækkene. Gør der? Ja, hvis du siger det. Jeg kan kun kinesiske husbehov, men jeg er helt sikker på, at vi er i Song-dynastiets hovedstad. Der kan man bare se. Søg en lotus, ja eller nej. Den, du hjælper, vil vise vej. Udmærket, så er det det, vi skal. Vi må finde en lotus. Og vi skal også hjælpe nogen. Som vi plejer. Vi gemmer maskinen under sækkene.
fremragende. Lad os håbe, de ikke tømmer pakhuset i løbet af natten. Haxi, du bliver her og holder vagt. Hvis der er problemer, så ring til os straks. Jeg tror, det er bedst, vi deler os. Fire udlændinge sammen vil vække opmærksomhed. Miss Moon kommer med mig. Barnaby, du går med Argai. Okay, chef. At finde en lotusblomst her burde ikke være så vanskeligt. Nej, det burde ikke. Kom så med. Du fører en. Du har ikke noget imod en lille sejltur, Miss Moon. Har du? Hej så længe. Held og lykke. Og vær på vagt. Trafikken er ikke så slem her. Pas på! Nå! Vend for overat. Jamen. Elendige snotvalg. Ved du ikke, man ikke går i vejen for Shantan? Nej, noget! Hold op! Har du ingen skam i livet? Ah, hvad? Hvem er du? Ah, det her skal komme til at stå der dyrt fremmede. Meget dyrt. Pas nu på, Argai. At overvinde en ridder er sværere end at slå en stakkels forsvarsløs kugle. Nu skal du dø. Lad det være dig en lærestreg. Pas på! Lad os have dig komme væk. Afgang! Mange tak, at være dit fremmed. Hvem er den mand? Lord Shantan er en stor og mægtig mand. Han er politichef, ansat af Kajdom Fung. Jeg er bange for, at I får ballade nu. Ja, som så vanligt. Mit navn er Singha, og I, hvad hedder I? Jeg er Argai, prins af Tirlok, og det er min gode ven Barnaby. Shang fortalte mig, hvad der skete i dag. Du udviste stor tapperhed i rigt mål, men nu er du i livsfar. Lord Shantan er meget grusom. Han vil gøre alt for at finde dig og anholde dig. Du er i fare her. Jamen, vi må da hjælpe dem, Singa. Det er meget farligt at trodse Shantan, og det ved du. Hvad vil I her? Vi leder efter en lotusblomst. Det er meget langt at rejse for så lille en ting. Jo, men den er uhyre vigtig for os. Før dem langt væk uden for byen og giv dem det, de søger. I må gå nu. De må ikke finde jer her. Gennemsøg hele byen og find dem. Jeg vil have dem i live. I morgen tidlig vil de tilhøre mig. Hele landet vil tilhøre mig. Efter leverancen i aften kan jeg endelig gribe magten. Så bliver jeg den nye kejser af Kina. Åh, hvilken yndig blomst, og det bedste ved den er, at den var så let at finde. Nu er det nok. Blomster til piger og roninger til drenge, Oscar. Pas på, Miss Moon. Nej! Det er meget ked af. Ikke nær så meget som jeg. Jeg tabte blomsten. Ja, men profetien sagde, vi skulle hjælpe nogen, og det har vi ikke gjort endnu. Ved min selv særlighed, du har ret. Profetien siger, vi skal hjælpe nogen, før vi finder den. Det var jo lige det, jeg sagde. Hurtigere, hurtigere. Jeg har ikke hele natten. Er det hele der? Ja, det er det hele. Her er din belønning. Nå. Er alle varerne kommet? Her er dynamit nok til at sprænge hele byen i luften. Fremragende, det er netop, hvad jeg har tænkt mig. Hvem er du? Og hvad laver du her? Før straks den mand væk herfra. Og også hans kumpan. Jamen, jeg... Der er ingen, der kan stanse mig nu. Huxley! Det var ikke så godt, Miss Moon. Slet ikke. Huxley Barnes,
Jeg var sikker på, at den her ville føre mig til prins Argaï. Efter dem. Nej, det kan ikke passe. De er allerede væk. Hvad i alverden gør vi nu? Hvad? Følg efter den, rickshaw. Du forbløffer mig gang på gang, Miss Moon. Den stakkel må være udmattet. Det er næsten flot. Ja, men havde det ikke været for ham, så var Hoxie væk nu. Se, de standser. Hvis palads er det. Det tilhører den agtværdige Lord Changtan, ædle fremmed. Stans! Hvis de er her. Jeg forsøger at kontakte Barnaby og Argai. Lad mig se. Barnaby, hvor er I? På en høj et stykke uden for byen. Vi er sammen med en kugle, som ved et sted, hvor vi kan finde en lotusblomst. Fint, glimrende, men vi har et problem. Har vi det? Huxley er blevet kidnappet. Hvad der er vejen? Ham, Lord Changtan, har kidnappet Huxley. Men hvorfor ved han, at Huxley er sammen med os? Det gør han ikke. Det må være et sammentræf. Hvad gør vi nu? Vi fortsætter. Oscar og Moony holder øje med det sted, hvor de er, Huxley. Skynd jer nu. Nu er der ikke ret langt til templet. For sidste gang. Fortæl mig, hvorfor du listede rundt i pakhuset. For 117. gang. Mit navn er Huxley Barnes, og jeg kom fra fremtiden. Hold mund. Fortsæt. Hvad har du tænkt dig at gøre? Hvad er det for en dims? Åh, nej! Det er en af mine yndlingstorturer. Jeg tror, du har forstået princippet. Nu kan du meditere over din fremtid stykke tid. Den kan blive meget lang. Så vel så meget kort. Hjælp! Hjælp mig! Oscar, hvor er du? Kom og hjælp mig, Oscar! Hvad sker der nu? Huxley Barnes. Ekko! Hvilket charmerende instrument. Se, nu ville det jo være meget let for mig at stanse mekanismen. Men til gengæld, må du fortælle mig, hvor dine venner er? Jamen, jeg aner ikke, hvor de er. Hvor er det en skam? En folkelig skam. Du der, hvem har givet dig lov til at være her? Mit navn er Gekko, og jeg er den ydmyge tjener for Mørkets Dronning. Du er et hæsligt uhyre. Grib det grimme væsen og kast ham i flod. Ja. Nu er det nok, så du vil gøre af med min trofaste tænder, var? Jamen. Det er du ikke stærk nok til, Kinamand. Han er harmløs nu. Vi har ikke tid til at lege nu. Nå, Huxley Barnes. Sig, hvor dine venner er. Jeg siger jo, jeg aner ikke, hvor de er. Min næse siger mig, at vi nærmer os målet. Det håber jeg. Jeg er ikke vild med det her sted. Denne vej. Er du sikker, chef? Kom nu, der er intet at være bange for. Hjælp! Hold ud, chef! Jeg kommer! Kom af! Er du okay? Jeg har det fint, takket være dig, Moony. Forsigtig. Nægter at sige noget. Det er værst for ham selv. Snart siger han altså noget igen. Dronningen! Nu må vi skynde os. Kom med, Huxley er i fare. Mr. Wang, det er mig, Shang. Shang, velkommen. Og velkommen til jer, ædle fremmede. Hej med dig. Disse mænd leder efter lotusblomst, Mester Wang. Jamen, dem finder I alle vejen. Jo, men den, vi leder efter, har magiske kræfter. Hvorfor skulle jeg hjælpe jer? Fordi verdens skæbne afhænger af. Jeg vidste, I ville komme. Følg med mig. Velkommen i min ringebolig. Den lotusblomst, I leder efter, er her. Der er en ting, jeg ikke kan forstå. At du vidste, at vi ville komme. Vinden varslede jeres komme.
I er meget tapre, fordi I har erklæret mørkets kræft og krig, og jeres mål er retfærdigt. Her, prins Argaï, tag denne lotus. Den vil beskytte dig. Mange tak, mester. Din vej er stadig meget lang, og der er stadig mange faldgrupper, der lurer. Det er tid at forlade vort land. Jeg vil hjælpe dig. Tænk på et bestemt sted. Koncentrer al din styrke i det. Pakhuset, Argaï. Og jeres sjæle leder jeres kroppe. Mester, det er sandt. Hvor drog de hen? Til deres skæbne. Barnaby. Barnaby, vågn op. Hvad skete der med mig? Det kan vi altid tale om. Lige nu skal vi have fundet tidsmaskinen. Jeg har ikke lyst til at tilbringe evigheder her. Hvor blev den gamle vismand af? Nej, vent. Det ser ikke ud til at være ris. Smager det som ris? Det gør det bestemt ikke. Det er fordi, det er krudt. Og hvad er så krudt, Oscar? En kinesisk opfindelse, som endnu ikke var kendt i middelalderens Europa. Jeg begynder at forstå det. Lord Shanton har gang i en krudtsmuglerforretning, og stakkels Huxley blev blandet ind i det imod sin vilje. Så, den er klar nu. Chef, vi har et lille problem. Hvad slags problem? Maskinen kører, men jeg kan ikke taste en ny destination ind. Det kan blive katastrofalt. Vi må vente på Huxley. Det er umuligt, at jeg er bange for. Mørkets dronning tryllede ham om til en statue. Mørkets dronning, ikke hende igen. Pokker sig den lede heks. Forbandelse af mit domæne, min kære ridder. Jeg vidste, du kom her. Dronningen. Den virker. Hop ind. Skynd dig, Barnaby. Skynd jer. Lad os komme væk. Moony, tag min hånd. Hvad skete der, Barnaby? Maskinen fungerer som et fly, men jeg kan ikke rokke tid- og rumkontakterne. Bare hold fast! I underverdenens kræfter, rejs gennem tid og rum. Jeg hidkalder jer! Velkommen i middelalderen, helvedes engle. Opslap tidsmaskinen og til ikke døren. Jeg vil deres majestæt. Nej, du gør det. Jeg holder fast i dig. Nu hjælper jeg dig op. Hold fast. Jamen, det klarer jeg aldrig, jeg. Jo, du gør. Ja. Hold fast nu. Det er dig og mig nu, Gekko. Giv så slip. Farvel, min prins. Se om ved os. De er efter os. Jamen, ved min sjæls særlighed, dronningens milits skal rejse gennem tiden. Fuld fart fremad! Ja, Barnaby! Nå, hvad siger du så, Gekko? Mine kræfter er nu grænseløse! Hvad nøler du efter? Fang dem så! Hold godt fast, Moony! Barnaby, så gør der noget! Hører du? Jeg hjælper dig op i maskinen! Næsten. Giv den hele armen. Du kan godt. Hvad gør vi? Vi kan ikke holde stand meget længere. Åh, nej! Er det ikke morsomt at se ens bytte sprejle? Jo, deres majestæt. Det er hus der. Ingen panik. Det undgår vi nemt. Umuligt at få fartøjet op. Din kæmpe fjolser. Bløb dig. Vi får se, hvem der har magten. Se, den rammer os om lidt. Den virker igen. Denne gang er det slut. Skynd dig nu, Barnaby. Skynd dig. Siger du, at de lignede ildfugle? Chang, du har sandelig en livlig fantasi.
Jamen, jeg ser dig. Jeg så dem. Så mit barn. Tag og vend tilbage til din meditation og spekuler ikke mere på de tossede syner. Jamen, bedstefar, det var ikke syner. De var ægte. Er du nu også helt sikker på det, Jean? Er du? 100% sikker. Du minder mig om din mor. Og jeg er vist på, at det var mine venner. De fremmede. De kunne flyve. Jamen, det er min sjæls særlighed. Hvad gør vi så nu, chefen? Lad os komme hjem så hurtigt som muligt. Nå, venner. Sikke et eventyr, det har været. Ja, det må du nok sige. Jeg tror, maskinen kunne bruge et gennemsyn. Det bliver ikke let uden Huxley. Hvad skete der med ham? Vi fandt ham. Han var taget til fange af Shantan. Han var tryllet om til en statue. Dronningens værk. Selvfølgelig. Åh, stakkels Huxley. Tab ikke modet. Statuen forsvandt, mens vi stod og så på den. Det bekræfter min teori. Man kan kun dø i sin egen tidsalder. Dronningen tror, hun dræbte Huxley, men hun sendte ham bare tilbage til 2075. Er han så her? Han er her, og i live, det er helt overbevist om, men jeg har ikke den mindste anelse om, hvor... Jamen bare, vi ved, han er i live. En anden god nyhed. Vi har Lotus Blomsten. Bravo! Nu skal jeg tage posen. Fantastisk! Nummer 8. Venner, det lykkedes endnu en gang. Men dronningen er blevet endnu stærkere end før. Hendes milits kan nu rejse gennem tiden. Så nu vil brænde herre gennem middelalderen. Så vi må være endnu mere påpasselige. Og mere listige. Vi mangler ikke ret mange ingredienser nu. Når først vi har modgiften... Så er det eneste, vi skal have vække, Angel. Og dronningen er udstættet. Gid, den drøm må gå i opfyldelse. Åh, Lucifer, under verdens hersker. Mørkets dronning kalder dig. Du ser vred ud, dronning. Sig ikke, at det slog fejl endnu en gang. Jo, det gjorde Lucifer. Guddommelige kræfter holder hånden over dem. Hvad kan jeg gøre? Bekæmp dem. Sørg for, at dine fjender ikke får fremstillet modgiften. Du har kolossale kræfter. Kolossale. Er jeg stadig din udkårne? Det er du. Jeg vil ikke skuffe dig. Glemt og borte i ørkenens sand. Det livsvigtige manuskript er skjult i det land. Skønt en skorpion vil stanse dig, til Avikango går din vej. Vil prins Argaï og hans venner være i stand til at nedkæmpe mørkets kræfter? Vil det lykkes dem at undgå de fælder, som mørkets dronning lægger for dem? Får de held med at fremstille modgiften og bryde forbandelsen over ens vil? Og dermed udslette mørkets dronning? Argaï ved, at verdens overlevelse afhænger af hans kærlighedsstyrke. Gå ikke glip af Argais næste spændende eventyr gennem tid og rum med titlen Ørkenen i Avikango.